Jeg hedder Pernille, og jeg er 33 år, og jeg kommer fra Danmark. Ej, undskyld, nu kiggede jeg i kameraet. Det er dumt. Men ja, jeg kommer fra Danmark, og jeg studerer teater og drama på Højskolen i Volda her, og jeg går andet året. Og så er jeg uddannet lærer, og så har jeg en grunduddannelse som seksolog også. Kult. Vi lurte lidt på, hvad er det yrke seksolog går ud på? Hvad er det, man gør? Jamen, faktisk så hedder det en grunduddannelse i seksolog og parterapeut. Og det handler om, at man uddanner sig til at hjælpe folk, der har nogle udfordringer, enten seksuelt, alene eller i parforholdet, men eller også folk, som sliter i et parforhold, for eksempel med at kanskje få det til at funke, eller få sexen til at funke i et parforhold. Eller. Så det er sådan lidt, det kan gå sådan lidt begge veje, det her med, men det handler jo om at hjælpe, slet og ret, altså andre folk, som sliter. Og så tager man bare udgangspunkt i det, hvor en psykolog tager jo udgangspunkt i nogle andre ting, altså sådan kanskje noget i barndom og sådan noget. Det gør seksolog også lidt på nogle punkter. Men jeg tror også, det er mere sådan også rettet imod sådan det seksuelle. Får du nogle gange spørgsmål fra studenter om det type spørgsmål? Altså ikke, både ja og nej. Altså jeg havde jo et program på Studentradioen i sidste semester, som hed Runkerull, hvor jeg sammen med en anden student havde et program, hvor vi pratede om nogle forskellige temaer inden for sex. Og så havde vi nogle gæster inde i studiet hver gang, som ligesom, og så tog vi ligesom op nogle forskellige grejer, og også kanskje noget, der var lidt tabu belagt, eller sådan ligesom for at sætte fokus på nogle forskellige ting, fordi man kan sige, jeg tror, at det var der ikke så mye, da jeg var yngre. Altså det var slet ikke som det er nu, altså lige så frit og lige så fordomsfrit og sådan som mye grejer er i dag. Så jeg synes, det er vældig vigtigt, og jeg synes, der er nogle, altså også fordi nu er jeg jo 33, så jeg er jo sådan 10 år ældre end mange af de andre studerende, som går her. Og der er der nogle ting, som jeg synes havde været grejt at veje det, når jeg var 22, 23. Altså for os at kanskje passe bedre på mig selv, passe på mine grænser i forhold til sex. Altså hvad er bra at veje det? Eller sådan, og også bare man kan sige nye ting i forskning og sådan noget, som er kommet frem nu, eller som der er blevet sat mere fokus på, det her med køn og ligestilling. Og, altså, der er mange ting, som er MeToo, altså sådan, det var der heller ikke. Så der er bare, det er en helt anden verden, og jeg bliver faktisk også overrasket over, hvor mange af de unge studerende jo faktisk vejt i forhold til, hvad jeg selv vidste engang, ikke? Altså sådan. Men så kan man sige, så kan jeg har jo fået tilbudt, at jeg får en, hvad kalder I det, en brevkasse, tror jeg, i Pejkestokken i det her semester, hvor at de studerende kan skrive. Det håber jeg, at de vil gøre, fordi så kan jeg svare der. Og man kan sige, i og med, at jeg har en grunduddannelse, jeg har noget mere erfaring og sådan nogle ting, så tror jeg, at det er på den måde, jeg måske kan hjælpe lidt, altså sådan, de unge andre studerende her på højskole.